Hej folkens, og velkommen til den her anden Skate 3 video i dag. Så i dag, der skal vi se og bare få noget kørt, for i sidste video, der gik det med op i snak, synes jeg selv. Og jeg har skiftet min mand igen, for jeg elsker så at skifte min mand hele tiden. For jeg synes simpelthen, det er bare så kedeligt bare at køre med en mand hele tiden. Så nu får vi da bare kørt noget, og så vi kan lade være at fail så meget i dag. Så nu prøver vi at hoppe i online. Hvis det gider at virke. Sådan der. Der kan I også se lidt mere nu. Når den fokuserer. Og jeg skal lige have min kat på. Sådan der. Og den gad sgu godt lige at smøre sig online lige i dag. Ja. Skruer vi lige lidt op for fjernsynet. Sådan der. Så. Får vi da bare lige skatet lidt. Lige tjekke de andre. Ligesom Habib. Og han har ekstra Albert trøjen på. Ja. Og der forsvandt min dims deroppe selvfølgelig. Det er det, der faker lidt på min nogle gange. Med at den ikke gider helt op. Så skal vi lige dø før den forsvinder. Sådan. Det hjælper ikke en pisblomst. Nå. Så lad os da bare få kørt noget. Og jeg har mit spil på easy, for jeg nemmere kan lægge nogle tricks ind, så når sejrer nogen. Fordi det er meget godt at have den på easy i konkurrencer. Så fejler man heller ikke så tit. Jeg vil have at se, hvis du havde den på en skal den lige vente på flere. Jubi! Det er godt til lidt at se. Normalt kan jeg se, der vil du dø der, hvis du kørte ud over en fløj. Normalt når du kører ud over her, ikke, og sådan prøvede ikke at se, så vil du jo lægge dig til at dø jo, så snart du røg ud over der. Fuck, men det er lækker. Så prøver vi bare igen. Når man smider sig ud over her, så vil du normalt dø, i forhold til når du har dit spil på easy, så kan du lande den her nose manual og almindelig manual og sådan noget. Bare lande den rigtigt og sådan noget. Prøv at se. Skal vi ind? Nej, det kunne vi ikke. Jeg har landet den før en gang. Men jeg kan godt sige dig, det er svært. Og lad mærke til, i min sidste video, der virkede mit kamera ikke så godt. Så nu har jeg lige prøvet at gøre min mand blå, for at se, om han nemmere kan tyde det. Og det ser ud som, om den godt kan det. Så jeg tror bare lige, når jeg skal filme, så skal jeg bare køre med en blå mand. Det kan godt være, det bliver lidt kedeligt for jer at blive ved med at se den samme mand. Så. Det her, jeg mener med easy mode. At du kan lægge sådan en frontside, og der kom han da. Nej, nu da han gør det der. Skal vi lige se. Jeg ved det. Det ved han gør. Sådan der på en eller anden måde. Jeg ved hvad det gider jeg sgu til. Det kan jeg kigge efter ham senere. Når jeg kører for mig selv med ham. Aus. Men I må endelig gerne skrive noget i beskrivelsen, hvis jeg kan spille noget andet. GTA 5 for mig, det er faktisk lige udelukket lige nu, indtil jeg lige får et nyt spil, fordi at jeg har simpelthen kørt mit spil simpelthen så hårdt, og ikke passet så godt på det, så der er simpelthen kommet mange riser i mit spil, så jeg skal lige ud og købe et nyt på Cool Shop til 250 kroner. Så du kan få det billigt rigtig, rigtig billigt på Cool Shop.
Gå derind, der kan du også få en masse controller, der skal jeg stille noget og købe en ny controller, i stedet for min den sorte her. Så skal jeg have en med slangeskin på til, hvad var det? 300 kroner, tror jeg det var. Normalt så koster de altså 500 kroner. Nu kun i sort. Men jeg gider ikke de der sorte controller der. Jeg synes, de er fine nok til at spille med, fordi de er originale, men jeg vil sgu hellere have en, der ikke holder særlig længe, og så have en, der er meget federe. Det kan jeg sgu meget bedre lide. Men som sagt, i min sidste video, så skal jeg nok huske at lave en video, hvor jeg viser, hvordan man opsætter sådan en mand her, så for du kan få sådan det board her. Men grid og sådan, det kan jeg jo godt spille, hvis det er sådan alle mulige spil, ellers så kan jeg bare købe spillet. Og når jeg er simpelthen så heldig, at jeg kender mange, der kan skaffe mig spillene og sådan noget. Ellers så køber jeg dem bare selv, så går der bare lidt længere tid, før jeg ser mig at spille dem. Jeg har også slåssespil og sådan noget, I kan bare skrive. Man bare skrive et spil, som I gerne vil have, jeg skal spille. Og så skal jeg nok få det skaffet, eller hvis jeg har det. Fordi jeg har rigtig mange spil. Så husk at skrive ned i kommentaren, hvad I vil have, jeg skal spille, hvis I ikke vil se Skate 3. Hold op med at lægge. Godt så. Der kom han. Han kørte på easy mode, det kunne du tydeligt se. Sådan han kunne svinge ned over der. Hvordan fanden er han egentlig kommet derop? Ja, det er lønning. Og vi bare lige at holde op med at lægge. Dejligt. Godt, så gør vi sådan der. Og ups, så ud over. Tail rake, frontside, jeg ved ikke hvad trick det hedder, men det er i hvert fald et rigtig godt trick. Og jeg ser backside og frontside, der er de rigtig, rigtig gode, så ikke bare sådan bare hænge normalt. Det er åndssvagt. Men når du scanner op og se, der giver den ikke så meget. Så når jeg kommer her til, så smider jeg ned over her, fordi så får I altså lige 4-5.000 kroner, og så går man nose manuel, og så hvor meget fart I så er på. Jo, det kan man så kan I så tage den store kant, der hvis jeg har nok fart på. Og nu skal jeg lige vente på det holder med at lægge. Og hvad det gider vi sgu ikke. Men det bliver vi nødt til. Nå, så tager vi sgu bare lige en nyt run. Godt. Så tager jeg ned i. Gå væk. Godt. Så går du nose ud over her, så er det frontside. Det er lige meget hvad for frontside der. Eller backside. Går du op og laver et lille trick, så svinger du ned over her. Helst i et frontside. Men det er jo så valgfrit, og så hvis du kommer for meget fart, så dykker du den bare ned over her med en lille trick, og så hopper du bare rundt på nose manuelt, hvis jeg lige kunne lande, det kunne jeg så ikke. Men en af de måder, jeg tjener mange point på, det er ved at hit run og sådan noget, så dykker jeg den bare ned over, men så nu viser jeg bare lige her sådan her. Og så viser vi det bare på den normale måde. Det virker ikke. Starter du i run, så hopper du bare ud over her. Så tager du lige lidt af farten ind, og så hopper du bare ud over her, og lander du den her. Og så kører du den nose manuel herop. Sætter et flip. Hopper rundt på normal manuel. Laver et frontside ud over. Lander den manuel. Og så smider du et eller andet flip ind. Prøv at se, så er jeg allerede optjent 33.000 eller andet. Og så et godt trick rundt om her, som du ved, der giver mange point. 35.000. Og så er mit one cirka slut nu. 36.000 fik jeg. Næsten 37.000. Det er noget, jeg har opnået på et minut.
Ja, men så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at subscribe og like, så ses vi bare i min næste video.